Hej med jer, velkommen tilbage til en ny video. Hvis du spørger mig, hvorfor jeg har solbriller på, så er det fordi, at solen skinner. Det er dejligt vejr. Det er ved at blive sommer, juhu. Jeg har været udenfor hele dagen, og jeg tror, at hvis jeg tager dem af, så står mit hår sådan, så det gider vi ikke. Så vi beholder dem på. Ja tak. Jeg skal i dag reagere på... Det bliver meget spændende. Det bliver meget interessant. Vi alle sammen ved jo godt, hvem der har den bedste intro af danske YouTubere. Det er jo selvfølgelig mig. I fronten af Celia Midt. Jeg vil gerne se, om der er en, der har en bedre intro end mig. I dag har jeg 22.000. Jeg er nede 22.000 abonnenter. Juhu, yeehaw for mig. Det er ikke særlig mange abonnenter, men... Så selvom du har lidt abonnenter, kan du stadig godt have den bedste YouTubers intro og outro, by the way. Det som han synger, det er, hvis du slår dejlig og smuk op i et leksikon, så finder du ikke andre end Anna Arson. Drop dine planer og hold et YouTube-marathon. Du kigger nu på Anna Arson. Okay, I får at vide, I får det vides historie, der er rigtig mange, der spurgte ind til det her. Personen, der har lavet den her, skrev jeg med og spurgte, om han ikke ville lave en YouTube-intro til mig. Jeg fik sendt den her, og det hele var godt, fjeng fjong, og... I dag der er jeg simpelthen flyttet sammen med ham, og vi bor sammen, og han er min kæreste. Så det er faktisk min kæreste, der har lavet den her intro til mig, før vi overhovedet begyndte at date eller noget som helst. Det er hans stemme, det er ham, der har lavet den, og den er pisse fed, så nu ved I det, at det simpelthen er min kæreste, I hører. Vi tager et kig på min outro, som er en standard outro-agtigt noget. Så ja, sådan ser min auto simpelthen ud. Anna Arson. meget sådan stille og roligt. Det er tid til at reagere til andre YouTubers intro. Så jeg synes egentlig bare, at vi skal starte med Rasmus Brohave. Hej alle sammen, velkommen til den her video. Det ser ud til, at Rasmus Brohave ikke har nogen intro eller outro. Så der er ikke så meget der, jeg kan reagere til. Jeg ser lige en til anden video, bare lige for at, ja, bare for at se, om det er rigtigt. Nej, Rasmus Brohave har ikke nogen intro eller outro, så vi går videre til næste YouTuber, som er Morten Mønster. Hej alle sammen, det er helt sindssygt lang tid siden. Morten Mønster har heller ikke nogen outro eller intro, så der kan jeg sgu heller ikke reagere på så meget. Lad os se, om Christine Slot har en intro. I dag der har jeg været mega... Ah, okay. Christine har en intro, og det er jo bare sådan en, så ved man, hvem hun er og sådan noget, så det er jo fint. Jeg bliver at se hendes outro, der, altså den er jo... På ingen måde lige så fed som min, altså det kan vi altså godt se. Hun har ikke nogen outro, så det... Ja. Lad os se, om Nikki Topgaard har en intro. Nikki Topgaard har ikke en intro, men han har en outro, som ser sådan her ud. Husk at like og subscribe. Nikki Topgaard. Det er jo meget drenget, så det giver jo sådan lidt sig selv. Skriv dernede, hvad for en intro og outro I synes er bedst. Det næste vi skal se er Julia Sofia. Kom så med en intro, Julia Sofia. Vi hæpper på dig. Hov! Oh, Julia... Nå ja, det er sgu da rigtigt, Julia Sofia har sgu da en intro. Og så stopper den bare sådan lige der. Hey friends. Den er fed og standard og sådan meget girly og sådan noget. Den er fed. Den er rigtig fed. Lad os se hendes outro. Vi håber ikke i min næste video. Det er det samme. Okay. Interessant. Der ville jeg mere nok have lavet noget andet som outro, men fedt. Nice. Vi skal se Laura Kiel. Ved hun ikke, det er Kiel. Jeg ved ikke, hvad der er med det. Altså, Lauras intro er nok, at hun sådan viser, sådan, hvad der sker i hendes video, tænker jeg. Det har hun sådan altid gjort, har hun ikke det? Så lad os se hendes outro. Det er jo også fint nok. Okay, så det her, okay, det er totalt meget Instagram-outro, det her. Det kan man da godt se. Hold da kæft. Det ser mega fedt ud. Totalt meget hendes stil. Altså, det er så meget Laura, det her. Fordi hun er sådan meget vacation girl. Fedt. Nice. Guld, Dennis. Cheesecake. Med smør. Lad os se hans outro. Den ser sådan her ud. Totalt drenge røv. Fedt, fedt, fedt. Der er ikke lige nogen, hvor jeg tænker, at den her den kan godt sådan være lidt under mig, eller midten ved mig, eller sådan over mig. Jeg synes stadig, min er den bedste. Det er helt klart. Spørg Kasper er den næste. Du
Okay, det er fedt. Det var så hans intro til hans kantepølseserie. Lad os lige se, om han har en intro til normale videoer, hvis han har noget at lade det. Det er lige før, jeg synes, det er en bedre outro end min. Fordi, det ved jeg ikke, det ser bare meget stilet og easy ud. Alexander Husum. Jeg er ret sikker på, at han ikke har nogen intro. Ja, Alexander Husum har ikke nogen intro. Lad os se, om han har en outro. Der var intet overhovedet der. Fair nok. Vi går videre til Markus. Lad os se, om han har en intro. Han har ikke nogen intro, men hans outro er det her. Det er Markus' outro. Okay, Jeppe Ølgaard. Hvorfor er der ikke nogen, der har sådan noget fedt med i Danmark? Hvad sagde så? Hvad sagde så? Hold kæft med! Yep. Det er meget sjovt lavet. Det er også meget easy. Men Jeppe Ølgaard har det her hans outro, og han har ikke nogen intro, så videre. Robin Rasmussen. Robin Rasmussen har heller ikke nogen intro, surprise, surprise, og han outroer bare det her. Der er engang noget musik på. Kæft, nogle kedelige musser, vi har her. Albert Dyrlund. Kom så, giv mig en fed intro og outro for helvede i fucking satan. Hey, Albert her. Jeg har simpelthen lavet en ny... Albert har ikke nogen intro. Lad os se hans outro. Næste gang. Okay. Stupid Ågaards. Lad os se, om han har en intro. Fuck, hvor fedt. Endelig en intro. Altså, det er fucking fedt lavet, det her, faktisk. Ingen intro, sådan overhovedet ingen intro. Max Marius, lad os se, om han har en intro og en outro. Hej og velkommen. Hey, der er en fed outro. Jeg kan se en fed outro. Åh! Oh! Okay, den er fed. Åh, det bevæger sig. Hvordan gør du det? Det kan jeg også lære. Det kan jeg ikke. Jeg kan ikke finde ud af sådan noget der. Jeg er bare så dårlig til sådan noget. Lou Living. Lou Living har en intro. Og det ved jeg, fordi at det er sådan noget pizza noget. Yes, eller en intro, yes. Vi får en intro nu, jeg er så glad. Hej allesammen, velkommen til en ny video. Og velkommen til det her misfarede ansigt. Åh, det er fedt. Okay, den er fed. Den er rigtig fed, den kan jeg godt lide. Fucking fed intro. Hendes outro. Så god mandag og rigtig god uge. Og så ses vi igen på mandag. Klok. Hun har ikke nogen outro, så next. Signe Krav, okay. Hun har en fed intro, og jeg er faktisk lidt bange for at se den, fordi jeg er lidt bange for, at den er federe end min. Skriv lige i kommentarer, hvis I gerne har noget at vaske sine bananer. Ej, den er fed, hva? Jeg vil faktisk sige, at den her, den ligger... Jeg er bare glad for, at der er en, der har en fed intro, juhu! Altså, Lou Living slår sådan lige under mig, synes jeg. Ej, lige lidt mere under mig. Ej, jeg vil sige, at Signe, hun tager altså pladsen sammen med mig. Den er ikke bedre end min. Hun tager den sammen med mig. Piss os. Men yes, der er en, der havde et fedt intro. IQ Miller. Yo, what's up? Nå, IQ har ikke nogen intro eller outro, så videre. Vi tager Johnny Gade. Altså, han havde jo en intro, der var sådan, for det er jo fredag, fordi han oplevede det om fredagen, right? Og hans outro er det. Hans outro er nederen. Kender du det, drengene? Åh, oh, de kunne lave en fed intro, fordi de er sådan til... Jeg kan ikke huske, er det tvillinger, eller er det bare brødre? Er det tvillinger? Nej, det er det ikke. Er det? Ej, jeg ved det ikke. Fuck din dag, man. Okay, det er meget fedt lavet, men... Ikke engang nok til at ramme top 10, guys. Lad os se Tony! Tony! Velkommen til. Det her, det er min Tinder-dag fra sidste video, hvis I kan huske den. Tony har ikke nogen intro. Hans outro er bare noget sort noget, så vi går videre til Flames Man. Ja. Yes. Ja. Yes.
Nå ja. Typisk. Det er hans intro, den er meget, den er fucking grineren. Det er bare så meget ham, altså hans person er bare sådan, done. Den er fed. Den rammer top 5. Ah, okay. Det er måske lidt forvirrende, sådan, altså der er meget, man sådan skal kigge på. Så er min sådan lidt mere, der er ikke så meget sådan, det er sådan lidt mere organiseret, der det er sådan meget sådan, okay, hvad skete der lige der, man når ikke at se det i så lang tid, så det er meget fedt, det er meget cool lavet. Hej blom igen, og velkommen tilbage til min kanal, og så ses vi bare næste gang. Mwah! Fie Laursen har ingen intro og heller ingen outro heller. Surprise, motherfuckers. Hun er også bare sådan en, der bare sådan ikke bruger så meget tid på det agtigt. Hun lægger det bare op, altså ikke så meget redigering og sådan noget. Et dårligt kald og sådan noget. Ej, hold din kæft. Lad os se, om Josefine Simone har en intro. Den er væk, Pia. Min taske er væk. Okay. Et halvt minuts intro. Hold da kæft, mand. Ja, ja. Jamen, det er jo så for hendes tur der. Den var også meget fed. Jo, hvad så sammen med jer, velkommen til den her video. Jack Style har heller ikke nogen intro og ikke nogen outro. Jeg vil ikke sige, at det er en outro, fordi det er bare sådan, ja. Okay, girl. Den ligger sgu på med mig og Stine. Jeg synes, den er lige så god som mig og Sines. Mega fed, god intro. Lad os se hendes outro. Og så ses vi meget snart igen. Hej! Okay, så det er bare hendes Instagram-profil og billeder og sådan noget. Det er meget fint. Sofie Helvi har også en intro. Og det ved jeg, fordi hendes intro er fed. What's up, fuckers? Er I tilbage igen? For det er jeg. Lad os bare gøre det. Ja, okay. Den er fucking fed. Det er bare også piger, vi er bare sådan, vi er sgu de bedste til at lave intros. Hun har ikke nogen outro, okay. Okay. Okay, Armin har den fedeste intro. Astrid Olsen har ingen outro eller intro. Hvis du nu har omgang til gang inden med Pagadu, så hedder jeg Frederik. Jeg er 19 år gammel, men alligevel er ikke kun 18. Jeg bor i København, og jeg går ikke til sport. Jeg sidder her med... Det er hans intro. Den er fed, den er altså speciel. Den er fed, den er sådan bare, hvor man snakker, og det er jo også en fed intro. Jeg har faktisk ikke lagt mærke til, at nogle af de andre YouTuber har sådan en snakke intro. Jeg har bare lagt mærke til sådan, ligesom andre, altså sådan... De der andre intro, men man kan også godt have en intro, hvor man siger noget. Det har jeg sgu da ikke tænkt op på. Fuck. Nå. Ups. Ha' det godt. Hej. Ingen outro der. Ja, okay. Det er bare, hvor hun... Ja, hendes tekst og sådan. Ja, okay. Det er en kedelig intro, synes jeg. Ses vi så igen. Hej. Hun er cute. Ingen outro. Det sagde jeg. Hvorfor er han helt tæt på hans ansigt? Og hvorfor er hans lyd så lav? Det er jo sgu det irriterende. Nå, der er ikke nogen intro. Og hans outro er bare standard og med... Ja. Hey venner, hvad så? Og velkommen til min video. Hej. Simone Wulff har heller ikke nogen intro eller outro. Camilla Frederikke. Lad os se, om Camilla Frederikke har. Åh ja. Ja, den er cute. Ja, det er rigtigt. Hun har den. Det er sådan en rigtig beauty intro. Men ingen outro. Lad os se, om Louise Madsen har. Hej alle sammen, og rigtig mange gange. Velkommen tilbage til min kanal. Ja, det er bare, ja. Det er sådan meget hende, fordi hun er meget sådan... Hun er så nede på jorden, ikke? Og så... Det er totalt meget hende, det der. Ingen outro. Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video her, som i dag er sponsoreret. Anna Brian har heller ikke nogen. Nej. Men Chris, hvad er jeg? Det ser ud til, at Emilie Britting ikke har nogen intro eller outro. Det er jo også en anderledes intro, hvor man bare viser, hvad man har lavet-agtigt. Der er heller ikke nogen outro. Skole igen, som skal have skole. Jeg bestemmer, at jeg ved ikke, hvad der er bedst. Ja, jeg kan godt huske det. Ja, den er meget fed. Det er meget sjovt.
Der er heller ikke nogen outro. Irina Olsen. Okay, den overslår alle sammen. Jeg tror ikke på, at hun selv har lavet den. Piss os, der var en, der overslår min intro. Okay, den var fucking fed. Den var fucking fed. Hun har ikke nogen outro. Men det var simpelthen alle introer og outroer på dansk YouTube, sådan stort set alt. Ja, så det her er simpelthen de fire introer, som er bedst. Og de her, de er simpelthen de outroer, som er bedst. Jeg vil gerne høre din mening, så skriv din mening dernede i kommentarfeltet. Og så håber jeg, at I som altid har det pisse og amazing, og at I ned video. Og at vi selvfølgelig ses igen i min næste video. Okay, hej! Hygge jer!